Du skal vælge diplomuddannelsen i Operations og Supply Chain Management, fordi alle virksomheder har flows og processer, hvor man producerer produkter og leverer varer og services til sine kunder. Og alle virksomheder har behov for at få udviklet og optimeret de her processer og flows. Uddannelsen henvender sig til dig, der har nogle års erfaring i en virksomhed, hvor du har siddet og koordineret, udviklet processer og flows. Og uddannelsen giver dig mulighed for at få kombineret teoretisk viden fra uddannelsen med din praktiske viden fra din erfaring i udvikling og optimering af nye eller gamle processer og flows i virksomheden. På uddannelsen får du kompetencer omkring udvikling og optimering af virksomhedens operations og supply chain. Og det kan være i forbindelse med indkøbsfunktionen, det kan være i forbindelse med flow igennem produktion, det kan være i forbindelse med at levere services til kunderne. Så man får en bred palette af kompetencer, men meget fokuseret på udvikling og optimering af det, man måske nogle gange vil kalde virksomhedens driftsfunktioner. Det, der producerer og leverer, servicerer kunderne. Uddannelsen er relevant, fordi vi ser, at virksomhedens supply chains bliver mere og mere komplekse. De bliver mere og mere globale, og der kommer flere og flere teknologier i vores produkter og vores services, som vi skal levere til kunderne. Så styringsopgaven, koordineringsopgaven bliver større, og derfor er der behov for en uddannelse som denne her.